der Laura Croft, Temple & Toms, og så begyndte jeg simpelthen at starte forfra på listen. Og simpelthen taget dem fra toppen af, og der er altså 450. Men altså, er der nogen, man ikke kan spille demo på, når man ikke er logget ind. Det er så den her, man kan spille demo, hvis man er logget ind. Så man skal være logget ind for at kunne spille demo på den her. Det kan man selvfølgelig godt. Man kan da godt sidde og spille, hvis man synes, det er sjovt, og prøve at se, hvordan de forskellige spiller om maskiner er. Man kan også sidde og spille gratis. Selvom man er logget ind, så kan man tænke på, hvor mange penge man sparer, når man ikke vinder noget, når man ikke taber noget. Ja, det er ligesom, der er jo masser af forskellige apps til mobil med de der casinospil med spilmaskiner på. På mobiltelefon man kan spille, så kan man vel også sidde og spille gratis her. Så her er der uendelig med mønter, der er ikke noget. Det er der altså ikke på de der casino apps til mobiltelefon, hvor der er de der slots. Der er altså ikke uendelig mønter, det er sådan noget man får en vis antal mønter hver time eller hver dag. Og så skal man altså købe dem. Her kan man få uendelig mønter gratis. Og der er endda flere. Flere spilmaskiner her. Så. Men der er selvfølgelig ikke alt det der, at den tæller hvor mange spins og hvor meget rank man har og hvor meget man har vundet, og det tæller den jo ikke. Yes, nu står auto på 108. Nu har jeg simpelthen lavet 800 spin. Dele videoen online. Så det kunne jeg godt lige lave en dansk vlog. Klokken den er 1:15. Jeg kunne godt lige lave sådan en kort en. Det vil jeg lige gøre. Og fortælle hvad jeg sådan sidder og laver, hvorfor. Hvis det kommer så med på med den anden video her. Yes, here we go. Lad os optage ind her. Og action. Og goddag, goddag, og velkommen til Monk TV. Jeg er John, gammel tosset YouTuber. Jeg sidder og spiller gratis spilmaskiner og optager faktisk også på det kamera her, så sige hej til jer på kameraet her. De kommer simpelthen også goddag goddag. Og den er 1:15 nu, 1:20. Jeg har betalt min husleje, jeg har betalt regninger og alt det der for 5.500, og hvor meget der er. Men jeg i fredag eftermiddags begyndte jeg at optage for sjovt. Jeg spiller for gratis her på de der spilmaskiner. Så har jeg opnået 62 videoer. Jeg har altså mistet nogle subscriber, det ved jeg godt. Men jeg skal også have min tid til at gå. Jeg sidder jo alene her og glor hele tiden, og jeg skal igennem september måned her. Så jeg tænkte mig, at jeg vil spille de der spilmaskiner her et godt stykke, indtil jeg bliver træt af det. Og lave nogle videoer med det. Der er altså ikke nogen danske YouTuber, der har lavet videoer med spiller på 450 spilmaskiner. Om det så med penge eller ikke penge, er der altså ikke nogen, der har lavet det. Og det er nok gode grunde til det, fordi de ikke vil miste alle deres subscriber. Yes, men jeg har kun 268 kroner tilbage til september. Men det kan godt lade sig gøre, fordi jeg mangler ingenting.
tredje dag, jeg har mulighed for at få ned og kun 30 dage. Men her, den første uge her, vil jeg ikke købe noget. Det er flere dage, jeg ikke køber noget, eller under 10 kroner om dagen. Så flere penge har jeg jo til rådighed. Indtil 25 september. Jeg går og venter så nu på, at min YouTube-penge kommer. Jeg kommer cirka 1000 kroner. Det er så sidste gang, jeg måske får over 1000. Jeg får måske 1100 eller jeg ved ikke, hvor meget jeg får. Men min antal visninger falder meget. Det vil nok også falde meget med visninger, når jeg nu uploader rigtig mange af sådan spændende spilvideoer. Yes, jeg synes selv, det er meget sjovt, for jeg kan godt lide spilvideoer. Men altid har jeg også respekt for dem, hvad jeg ved, hvor mange kroner man kan tage på en aften. Så jeg spiller selvfølgelig ikke om penge på det nu. Jeg sætter selvfølgelig ikke en masse penge. Man kan sætte 2.000 ind, og så få 2.000 i gratis bonuspenge. Det vil jeg gøre på et tidspunkt. Det er så nok ikke med til kassen, der er minus. Men kassen vil være minus på 2.000. Yes, jeg ved ikke, hvad den her video skal hedde. Du og jeg vil finde ud af, at vi kan sige farvel til jer her. Farvel, farvel. Yes. Nu må jeg finde ud af, at jeg skal komme. Nå, men der har jeg fået lavet en video nu. For jo, der har jeg vundet rigtig meget her. Næsten 1000. Der er mange spænd, det vil jeg da godt lige se. Jeg kan ikke se min... jo, jeg står 1100 og... 60 mønter. Jeg ved ikke, det er så nok. Jeg ved ikke, om det er med de 900 der. Det er det nok. Om de kommer oveni, det kan godt være. Det var godt nok mange spins. Men altså, ja, nogle gange går det altså amok, og så vinder man. Yes. Jeg har ikke planlagt, at jeg skulle sidde flere timer på den her. Yes, jeg ved ikke, om de der 1100 skal oveni, de der 1100, og det skal de nok. De er ikke lagt oveni endnu. Så jeg faktisk har 2300 nu. Det tror jeg. Jeg sætter mig på 2300 eller andet der. 1152. Det så, yes, det gør vi. Vi er simpelthen på 2311. Og det er jo simpelthen 230 spin. Så det er jo, kommer til at tage lang tid, det her. Yes, men jeg kan jo bare springe eller være med at sætte, og men nu vil jeg jeg vil lige hurtigt tømme kompensekortet og begynde at uploade det her. Men de er så online nu. Det er lidt til 62.
kalde videoen. Jeg vil spille gratis. Jeg vil spille på gratis. Det har jeg ikke nogen til at hedder. Jeg vil spille på gratis demo. Spillemaskiner hele september. Dem har jeg ikke nogen til at hedder. Ja, hele september 2019. Så mangler faktisk kun den her. Så uploader den videre. Det er stort lige om lidt. Jeg skal lige skrive men jeg har lavet 900, du skal klik 900 spins der på. Jeg vil lige lave en beskrivelse på den video, der skal vinde op. Det er nemlig, jeg er lige ved at skrive, og jeg skriver meget hårdt. Og jeg har også ødelagt tastaturen på laptop. Jeg skriver alt for hårdt. Så har jeg faktisk uploadet om 40 sekunder, så det går hurtigt, det er jo, fordi jeg jo hverken edit mit video eller noget.
Men er alle videoer? Alle videoer med spillemaskiner online nu? Bortset fra det der på kompenskortet for det. Spænde. Der er 4500. Ja, 1000 spænde garanti, det er 10.000. 10.000 penge, vi har spillet igennem. Der er 254 spænd tilbage, så det er 100 spændende minutter. Der er så 25 minutter der, mindst en halv time. Og spillet en time og 40 minutter, så det bliver mange dage. Så er den video online, jeg lige har lavet den der danske video, så det gik jo altså hurtigt. Den var også under 4 minutter. Nu gør jeg den til hver gang jeg rejser mig op, så kunne den stå. Sådan der er det altså bare. Jeg var lige ved at lave noget, nu vil jeg gå tilbage. Administrator på YouTube, så der er mange af de tjekker med alle 60. Det er der. Det er lidt fra 276 visninger og 27 dislike og 5 like. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. Senere 19.